Hej YouTube. Det her det er en vlog. Den kommer til at handle om min nye kanal. Og jeg har lavet en ny kanal, som den kommer til at handle om Minecraft og alt det der. Det ser I i min intro. Men jeg vil bare lige sige til YouTube her, at jeg har fået lavet en ny kanal. Der kommer nok til at gå et stykke tid, for jeg skal lige købe fraps og sådan noget. Fordi jeg har kun Bandicam, og det er sådan lidt, fuck, jeg gider sgu da ikke op til Bandicam. Så YouTube, min kanal kommer til at handle om Minecraft, Diablo, Modern Warfare 2 og andre spil, og ja, altså det mest grundlæggende, det er nok Minecraft, men jeg er meget nørd til Minecraft, og jeg er allerede i høj level i Diablo, så det skal I nok ikke komme til at tænke så meget om. Men ses YouTube.